alene. Hun må ikke se, vi kigger, for så tror hun, vi vil lege med en farlig skammerdatter. Bare se den skammerdatter, kan jeg nu godt i angst. Ingen ved nu, hvad hun går der og tænker, husk hvad der blev sagt. Hun er fremmed, og hun er farlig, slet ikke en af os. Se på mig, din lusede pyntedukke! Se mig ind i øjnene! Du er selvoptaget og forkælet, og jeg kender hvert eneste tavlige nummer, du har lavet for at få din vilje. Dina, det du kan, er noget ganske særligt. Jeg er skammerens datter. Jeg kan se alt det, de misbrug de kræfter, du har. Ingen ser, hvorfor skulle jeg også gå derhen? Men alle kan vel trække til en Nicodemus Ravens! Hvad i alverden er det for en opførsel, Magnus? Han er fyrstesøn! Jeg burde opføre sig som sådan en! Hvor længe har du tænkt dig at blive nede i sølet, Nicodemus? For evigt, dit gamle fjol, så fat det dog. Jeg har ikke brug for nogen som helst. Hverken dig eller min elendige familie. Nicodemus Ravens, du er under arrest for morderne på fyrst Ebenezer, hans svigerdatter Adela og hendes lille søn Brian. Før ham bort! Det her er skammerens gård, Midamina. Jamen, skammerne har ikke lige nu. Jeg har besked med fra din mor. Hun er kommet på en svær opgave, og kun du kan hjælpe hende. Mig? Ja, kom, vi må afsted med det samme. Jeg må altså ikke tage med fremmede. Du ser på mig? Ja, din mor har sendt mig. Du er slet ikke bange. Du bliver nødt til at høre efter, hvad jeg siger til dig. Undskyld. Kom. Hvor skal vi egentlig hen? Donnark? Ja, vi skal op på borgen. Hvad hedder du? Åh, undskyld. Jeg hedder Drakan. Den hurtigste vej ned i fangekælderen er gennem Dragegrotten. Dem bliver vi nødt til at krydse. Dragegrotten? Er der drage der? Kan du se denne her? Det er min drageham. Den har jeg taget for en drage, jeg selv har slået ihjel. Men ingen drage kan nå dig, for jeg passer på dig. Han siger, du har brug for mig. Dina, nede i fangekælderen sidder messier Nicodemus. Han har begået en forfærdelig forbrydelse. Han har slået 3 mennesker ihjel. Sin far og sin brors enke og sin lille nevø. Skal vi nu til det her igen? Jeg var hos ham i flere timer i går. Men denne forbrydelse har han ikke begået. Som du kan høre, påstår din mor, hun ikke har set. Påstår? Jeg ved, det ikke var ham. Og Dina skal ikke blandes ind i det her. Medama, han blev fundet med kniven i hånden og blod på hænderne. Men måske er skammeren ikke så sikker i sin sag alligevel. Selvfølgelig er det. Måske, medama, hun dækker over Nicodemus. Bestemt ikke. Din mor kan ikke hjælpe, men det kan du måske. Mig? Ja, du har unge øjne. Måske kan du se klarere. Dina? Mor? Det her blev din første opgave. Hun. Så du skal altså også se mig i øjnene. Jamen, det vil jeg ikke, Midamina. Se mig i øjnene, sig at du tør. Se mig i øjnene, som ingen andre. Kom med dig, fyr op med det, Nico! Lille Nico! Lad mig være nu, du bitch! Lad mig være!
kan se, hvor du går til. Jeg vil ikke lære at slå ihjel. Tag det væk! Jeg vil have, at Nicodemus han tilstår, og jeg vil have dig til at få ham til det. Jeg gør det ikke. Man kan ikke huske noget, man ikke har gjort. Hvorfor ikke det? Fordi tanken er umenneskelig. At få et andet menneske til at tro, at han har gjort noget så forfærdeligt, hvis han nu ikke har. Det vil være lige så slemt. Tror du selv på det? Vogter! Før hende ud! Som I siger befaler. Så slip mig dog! Og lås døren efter hende. Slip mig! Men det var kun tanker, bare ord. Du er ikke skyld i nogen mor. Ja, Nico. Jeg har taget en slags forsoningsgave med til dig. Du må have de ondeste tømmermænd. Livet er så kort, og man er så længe død. Hey, det er min flaske, min flaske! Men Nico, tænk på, hvad der skete sidste gang, du drak. Nico! Hvad der galt? Er det min skyld? Nej. Flasken! Nico, sæt dig op! Du kan ikke bare lægge dig til at dø endnu! Dina, lad mig være i fred. Det er gift. Ja, Dina, lad ham være. Hvad var der i den flaske? Kom nu med, så skal jeg få dig ud herfra. Ikke for at du hjælper ham. Han er uskyldig. Han har ikke gjort det. Kom nu her, lille skammertøg, så skal jeg få dig tilbage til din mor. Hvorfor vil du ikke hjælpe ham? Hvad var der i den vin? Gift? Gift? Nej. Der var drageblod. Men det er jo faktisk meget bedre. Nicodemus slog skammerens datter ihjel. Alle folk, de vil tro det. Og slip så den kniv. Nej, du må ikke give op nu! Du slog en drage ihjel. Det skulle din far bare have set. Vi ser, at dragen er faldet, men i dag står dragen parat. Men tror du selv, at han er den rette mand? At dragen er ærlig? Der er den rum, vil du da forstå? Jeg har min tvivl. Ingen af jer kender min. Har du hørt det? Der kommer en skammer til byen! Kom i gang med at vaske dit gulv! Hvad i alverden? Hvad jeg skal tikke? Nej, vent! Min mor, der tag i hans pung! Vil du have, jeg skal stjæle? Nu gør du, hvad der bliver sagt! Ravnen er faldet, og jeg bliver soldat! De vil indse, at arven... Jeg melder mig i dragefyrstens tjeneste! Dragefyrste kalder han sig. Det hele tiden handlede om at tilrage sig magten. Ja, så jeg der kunne arve fyrstetitlen skruede sig vejen. Og han tillod sig at kalde mig for et monster. Hvem er du? Dina. Dina, det her er Mester Magnus. Han har taget sig af dig, mens du har været syg. Jeg skal finde min mor. Jamen, det går ikke, Dina. Du kan ikke gå nogen steder med den arm. Hvordan har du det? Godt nok, men jeg bliver altså nødt til at finde hende. Nico, hvor er hun? Hun er blevet taget til fange af Draken. For at stå ledtog med Nicodemus. Jeg glemmer aldrig, hvordan du og din mor troede på mig. Ja, også selvom Drakan næsten fik mig overbevist om det modsatte. Drakan? Jeg gav ham flasken. Jeg troede, han ville dø af det. Mester Magnus siger, at Drakan ofte drikker drageblod. Det gør ham stærkere. Ja, du reddede simpelthen hans liv. Han snød mig. Han snød os alle sammen. Det er ikke Drakan, der er morderen. Hvor længe tror du, der går, før borgvagterne regner det ud? Luk op i Drakans navn! Åh, gud. Ikke ret længe, åbenbart. Ej, I må gemme jer. Nico, gem dig ned i krypten. Skynd dig.
Dina, gem mig dig her. Luk op, Mester Magnus, eller vi sparker døren ind. Små slag, små slag. Hvor er han? Hvem? Nicodemus, selvfølgelig. Han er her altså ikke, Messias. Vi er lidt overalt nu. Vi kan ikke blive her. Vi kan ikke udsætte dig for det her en gang til. Hvorfor spørger du om det? Du har drengetøj på. Dræb hende! Rolig nu, mor. Nej, jeg tror, den nemmeste måde at få lokket den lille skammertøs og Nicodemus ud af deres skjul, er ved at få hjælp af madama. Hvordan? Jeg tror, at det er på tide med en offentlig henrettelse. Skammeren skal henrettes i dag. Godt. Det var i sidste øjeblik, de skal til at dræbe skammeren. Har I pulveret med? Ja. Godt. De her springladninger, jeg har lavet, de skal placeres i arsenalet. Med alt det krudt, der er derinde, så kan vi lave en eksplosion, der er så stor, at den afleder alles opmærksomhed. Fra det her? Præcis. Så mangler vi bare en vagtuniform til mig. Aldeles ikke, Nicodemus. Du bliver her. Vi befrier skammeren. Hvis det går godt, så kommer vi tilbage her efter dig. Men slår det fejl, så bliver du nødt til at stikke af. Det er min plan. Det er mig, der har hovedtænkt den. Jeg kan ikke lade Dinas mor i stikken nu. Vi siger, du er vores retmæssige fyrste. Ja, undskyld, jeg siger det lige ud. Men vi har brug for dig i live. De tror, at jeg ender som fyrste. Gemt bag en hjælpende her. Så hvis ikke jeg hjælper min ven i dag, er titlen da ingenting værd. Jeg vil kæmpe. Så skal sandheden frem, eller skal heksens datter lide heksens skæbne? Før dragen ind! Prøv igen, gør det lidt bedre. Han skal ja! Kom i gang. Lille Nico, det kunne være fantastisk, men faktisk taber du. Ja, jeg må grine, lille Nicoline. Nu skal du dø, vel? Det var lige rette tid, at springladningerne gik af. Ja, nu kan vi nemt slippe ud af byen. Nicodemus, hvad i alverden laver du her? Min pligt. Du reddede mit liv. Det her, Rosa. Jeg sagde jo, jeg gik med kniv. Tak, Rosa. Nico, efter alt det drak, han har gjort, hvorfor slog du ham ikke ihjel? Jeg vil ikke være morder. Ikke engang drak hans morder. Melly! Mor! Dina! Melly! Melly, det her er Rosa. Hun skal bo i lindehuset sammen med os. Hej! Jeg er ked af det, Dina. Jeg ville ønske, at I kunne blive boende her, men det går ikke. Hvorfor ikke, Nico? Det er kun et spørgsmål om tid, før drak han er på benene igen.
Ja, det første sted, han vil lede efter os, er her. Men vi kan ikke være på evig flugt. Jeg har familie oppe ved Højlandet. Det er langt væk fra Drakken og Donak. Tak. Så tager vi derop. Men først i morgen. Ja, for i aften skal vi holde fest. Mor,